Dette er en hurtig gennemgang af, hvordan man kan anvende virtual reality, og i det her tilfælde Quest 3-headsettet, standalone til gennemgang af whole slide images og digital patologi. Foran mig her har jeg opsat 2 browservinduer. Det ene, der har jeg Path Presenter platformen i, og det andet, der har jeg så Pathology Outlines. Foran mig har jeg et sæt controller, hvor jeg med tommelfingeren kan scrolle op og ned. På den her platform herovre kan jeg zoome ind og zoome ud på den. Og tilsvarende på min venstre her kan bruges til det samme. I tilfælde af, at jeg nu ønsker at udelukkende have mit vindue med patologien foran mig, så kan jeg både sætte det op, som jeg nu ønsker at have skærmen. Jeg kan også ændre størrelsen på det, sådan så det fylder hele mit synsfelt. Og skulle det være sådan, så jeg for eksempel ønsker at flytte den skærm herover, så jeg kun har den her i mit synsfelt, kan jeg også det. Jeg kan også vælge simpelthen at lukke alt andet ude ved at klikke her, og så har jeg faktisk udelukkende mit histologisnit, som jeg så kan sidde og scrolle rundt i her. Bemærk, at det nu fylder praktisk talt hele mit synsfelt. Endelig har jeg også muligheden for at lægge min controller, og i stedet lade Questen registrere mine hænder, hvilket betyder, at jeg for eksempel kan tage fat med min hånd, og så på den måde zoome ind i præparatet her, og bevæge det rundt udelukkende ved brug af min hånd. Hvad jeg ikke viser på videoen her, det er, at der også er mulighed for at slå mus og tastatur til. Det var en hurtig gennemgang af, hvordan man kan bruge Quest 3-headsettet til gennemgang af patologibilleder. Hej.